Jeg har fået til opgave at lave promovering for Middelalderfestivalen i Varde, som løber nu her fra torsdag til søndag, altså fra den 29. august til den 1. september. Og jeg er simpelthen tom for idéer. Men nu sidder jeg her i min egen baghave i et villakvarter i Varde og spekulerer over, hvordan jeg skal lave noget kreativt. Det er godt nok svært. Altså, men rent faktuelt, så er det jo sådan, at i Varde bor der lige knap 14.000 indbyggere. Og langt de fleste bor, ligesom jeg gør, i et villakvarter med hæk og robotplæneklipper. Jeg er ikke meget middelalder over. Alligevel, så kommer jeg i tanke om, at min gode kollega Anders, han lige nu har en 4. klasse fra en af byens skoler, med rundt på sådan en middelalder gåtur, hvor der sådan han får fortalt om bål og brand og konger og bønder. Og sådan en tur kan du også komme på til Middelalderfestivalen 2019 her i Varde. Alt hvad du skal gøre, det er at tjekke programmet her forneden. Programmet, der i øvrigt indeholder action, gøjl og fest. Altså kort sagt noget for hele familien. Ses vi til Middelalderfestival i Varde.